Hej og velkommen til min video. Nu står jeg lige herude i vores gang, fordi jeg vil lige se, hvad Laura hun laver. Og hun ved nemlig ikke, at jeg kommer. Så det er lidt spændende, hvad hun lige har gang i lige nu. Det er lidt mørkt, men det tror jeg ikke, der er inde med Laura. Nu går vi ind og ser, hvad hun laver. Der sidder Laura. Laver du? Er det for et ansigt? Hvad? Hvad laver du? Spiller du nu Roblox igen? Hvad er det, vi skal skrue lidt ned? Nej. Jeg kan hvad du siger. Tænk, der er hun også ved at se noget Roblox. Et eller andet. En kind master, eller hvad hedder det? Det står der. Hvad laver du, Laura? Ligger du bare her og snurrer, nu er du kommet hjem på skole? Altså. Jeg ligger her og fryser. Ja, der går nok lidt koldt endnu, eller? Har du tændt radiatoren? Det er bare på mørk. Der må da vel snart ske et eller andet. Ja, og sneen, den er jo så næsten smeltet igen. Vi troede jo, vi skulle hjem og lave snemænd og alt muligt, men det skal vi jo så bare ikke. Helt. Nu er de snart helt smeltet væk og bort. Igen. Det er hurtig vinter i Danmark, hva'? Det er når lige kommer, og så er det væk igen. Hvad laver du? Du er bare altid helt væk i det der Roblox. Men nu bliver det snart bedre vejr, så skal Laura gå nok ud på trampolinen igen, ikke? Det var jeg også i går. Og på cyklen? Nej. Kom ud og cykle Malby rundt? Nej. Hvorfor? Jeg havde min cykel. Ja, det kan godt være. Ja.